Joshua og buddhister blev munke i et zen-kloster, og Joshua blev spurgt af en ny munk, der netop var kommet. Hvad skal jeg gøre for at nå Buddhaen? Og Joshua sagde, har du spist? Og munken svarede ja. Og Joshua sagde, nå, så vask din tallerken af. Joshua var zen, og Nansen var zen. Og en dag de sad og talte sammen, sagde Joshua, hvad er vejen? Og Nansen svarede, vejen er hver dags liv. Og Joshua sagde, det vil jeg så studere. Og Nansen sagde, så kommer du straks meget langt væk fra det. Og Yentoko i Yensuien var zen-buddhist, og en kom til ham og spurgte, hvem er jeg? Og Yentoko svarede, åh, hvem skulle du spørge fra, Marco? Og Reikan i Korea var zen-buddhist, og en kom spørgende til ham og sagde, hvem er Buddhaen? Og Reikan sagde til de andre, åh, fjern den nar, hva'? Barso var zen-buddhist, og en kom til Barso og sagde, jeg vil vide noget om Buddhaen. Og Barso svarede ham, man kan intet vide om Buddhaen. Viden hører ind under djævlen. Og Chikaku og Yomui var zen-buddhist, og han blev spurgt, hvordan man fastholdt Buddhas kundskab. Og Chikaku svarede, at den ikke kunne fastholdes, medmindre man hørte den med øjnene. Thank you.